bøger. Hver eneste dag bruger man endnu en kæmpe bøger i Drakkeland. Guds, det er blevet tid til det at spise en kæmpe bøger på Drakke TV. Drakke TV, måske den bedste kanal, vi har, fordi at vi bare sidder og hygge æder. Guds, det er blevet tid til det. Jeg har lagt mærke til, at der har været sådan lidt mørkt herinde. Jeg må tænde lidt, lidt lys. Jeg har lagt mærke til, at der er lidt mørkt nogle weekenden, så det må vi lige se at fikse. Guds, en bøger, og så skal jeg bade, og så er det familiehygge. Og så er nu optager de altså faktisk Champions League-finale i aften. Jeg ved ikke helt, om vi skal se Champions League i aften, eller om vi skal streame Pro Club. Det må vi lige... må lige se, hvor kommer det an på, på livet, ikke? Jeg har været på en fuld familiedag, og det er også derfor, jeg går væk fra Våge. Fordi jeg vil allerhelst spille Våge, men... Jeg kan altså ikke kombinere farmand med at spille Vokodos. Jeg kan ikke kombinere det. Hvis jeg nu ikke har nogen YouTube-kanaler, og jeg kun skulle streame Wow, men så ville det nok være okay. Så ville jeg nok godt kunne gøre det. Men farmand, mens du også skal spille Vokodos, det er svært. Så vil jeg komme tilbage til Wow og bare hygge på tidspunkt. Det kan godt være. Nu må vi se. Vi får kæmpe bøger hver dag. Vi har købt altså så meget. Der er sådan nogle bøger her. Jeg må forskellige bøgerbøffer, så jeg bare kæmpe bøger hver dag. Det er psykopatisk, der er mad her. Jeg bruger bare en kanal, der hedder Drassel ASMR, og så igen. Det bruger jeg her. Nu også tænker jeg, hvor mærkeligt det må være, kun at have en YouTube-kanal. Det må alle mærke. Men okay. Hvis man uploader en gang om ugen, jamen, så er det jo også lidt roligt. Nej. Men det kommer vi ikke til her. Jeg kan godt lide at have... Jeg kan godt lide noget at lave. Men... Derfor så passer flere kanaler bedre til mig, ikke? Og målet er jo, at vi skal have om 1000 top på den kanal, og 1000 top på gennemgangen i den året omme. Så skal jeg stoppe her, så skal jeg gøre det, så vi skal have om 1000. Jeg skal bare have om 1000, Gudders. Det er mit mål. Og så ser vi på det, ikke? Det er altså, det er også det kage, det her. Sømmer. Ikke dårligt. Shit, man. Puh, her, baby. Vi spiste overvolden her, den har jeg ikke lige fået kværnet. Ved ikke hvorfor. Shit, det er godt det her der. Det er så psykopatisk god burger i min liste. Det er det altså. Shit, man. Hold op. Hold da kæft, Bebba. Shit, vi rammer den. Ja. Hold da kæft, Bebba. Og jeg er EM er jo startet, tror jeg, når den her video kommer op. For mig starter EM om 13 dage. Video kommer op lidt senere.
inden jeg bliver optaget. 13 dage for mig til EM går shit, mand. Og starter jo med en monsterkamp til Tyrkiet i Italien. Shit, mand. Kæmpe kamp. Tror du godt kan gå rigtig, rigtig langt, ikke? Mm. Ja, Tyrkiet bliver spændende, følge. Det gør jeg. Mm. Det bliver shit EM, det godt. Jeg kan nærmest ikke vente. Mm. Hua. Mm. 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 Så er vi der, Gruttes. Gruttes. Vi er der. Og. Mm. Vi siger tak til. Mm. Tak til bøgeren. Og I kommer slik i misen. Nej. Du tror, mener, hvad? Nej. Nej. Gruttes. Vi ses. Jeg skal i bad nu. For jeg har faktisk travlt. Og så ses I bare i min næste video, bror mand. Det er jo en fed måde at slå videoen af. Eller tak fordi I så med. Ikke? Ja, det er godt, du har. Hey.